Det er jo noget, hvor det er svært. Det vil ødelægge mine muligheder for at få en yderligere mandat. Så vi skal i gang med det, som vi boomere kalder prioriteringslejren fra TikTok. Sætter hovedet på spil, kan man sige. Ja. Men er du klar? Ja. Hvad er vigtigst? At AaB vinder Superligaen igen, eller at Europaparlamentet forkorter antallet af talere under debatter, så de bliver mere seervenlige? Jeg tror faktisk, det er det første. At AaB vinder Superligaen igen? Ja, det tror jeg, man kan sige. Hvad er så vigtigst? At AaB vinder Superligaen igen, eller at EU stopper det såkaldte rejsecirkus hver måned til Strasbourg? Allerede her må AaB jo falde, fordi det er vigtigt at stoppe rejsecirkus. Hvad er så vigtigst? At EU stopper det såkaldte rejsecirkus til Strasbourg, eller at EU takler amerikanske tech-giganters dominans på markedet, herunder Facebook, Instagram, Google, Apple osv.? Nu bliver de amerikanske tech-giganter. Hvad er så vigtigst? At EU takler amerikanske tech-giganter, eller at EU booster sin industri gennem mere statsstøtte og krav om at købe europæiske varer og produkter? Jeg tror, jeg holder fast ved tech-giganterne stadigvæk. Det hænger jo heldigvis sammen, så det kan gå. Ja. Hvad er vigtigst? At EU takler tech-giganter, eller at Aalborg håndbold vinder ligaen for 3. år i streg? Det er helt klart tech-giganter. Jeg skulle lige tjekke, for jeg var ikke sikker på, om du var mere håndboldfan eller fodboldfan. Ja, det har jeg et forholdsvis roligt afslappet forhold til. De klubber, jeg holder med, de spiller i nogle langt lavere rækker. Så det... Okay. Hvad er vigtigst? At EU takler tech-giganter, eller at EU bevarer sine klimamål og klimalove og undgår at udvande dem i fremtiden, trods politisk pres fra lande og store dele af parlamentet? Så tager vi klimaet her. Vi skifter. Ja. Hvad er vigtigst? At EU bevarer sine klimamål og klimalove, eller at man derhjemme i Danmark genindfører store bededag efter det kommende valg i Danmark? Det er klimalovene. Det der med bededag har jeg alligevel ingen indflydelse på hernede, så det er nemt. Det er sådan set nemt nok at vælge. Man kan jo sige, at du har jo nok ikke engang lov til at holde store bededagsferie hernede. Nej, der findes jo nogle helt særlige regler for, hvordan vi holder fri. Hvad er vigtigst? At EU bevarer sine klimamål og klimalove, eller at EU styrker beskyttelsen af folk på arbejdspladser med nye regler? Jeg tror, jeg holder på klimaet stadig. Hvad er vigtigst? At EU bevarer sine klimamål og klimalove, eller at Danmark får en rød regering efter det kommende valg, og at Enhedslisten muligvis endda bliver regeringsparti? Ja, det er jo noget, hvor det er svært. Jeg ved ikke, det der med, at Enhedslisten bliver regeringsparti, det er nok usandsynligt. Men hvis vi får en rød regering i Danmark, så betyder det også, at den danske regering vil arbejde for, at EU holder sin klimamål. Så jeg tror, vi tager den røde regering her. Den røde regering. Nu bliver den rigtig svær, tror jeg. Hvad er det vigtigste? At Danmark får en rød regering efter næste valg, eller at Per Clausen får endnu en mandatperiode i Europaparlamentet ved valget i 2029? Det er den røde regering. Det er den røde regering. Du sætter ikke dig selv over partiet? Nej, det ville også være dumt af mig. Det vil ødelægge mine muligheder for at få en yderligere mandat.